så skulle der være 3 kanapper, sådan udskudt med vinduer i siderne. Ja. Og hun hader, når jeg siger det, det blev et hus med 24 hjørner. Og det Hun skulle heller ikke bygge det jo. Det var dig, der skulle bygge det jo. Præcis. Ja. Og der var jo ingen af os, der vidste, hvor besværligt det er at lave et hus med 24 hjørner. Det ligger jo 300 meter fra Vesterhavet på 2 sider, både mod nord og mod øst. Og selvom det ligger i læ for en lille klit eller en stor klit, så blæser det jo meget deroppe. Og hun prøvede at bruge alle de erfaringer, hun havde fra alle de forskellige huse, vi havde boet i, og fandt ud af, at det gælder altså om at lave nogle kroge rundt omkring. Så hun blev ved med at komme tilbage til en grundplan, som var formet som et H. Ja, og det giver jo en del hjørner, men der skulle faktisk flere hjørner til, fordi selvom der var god plads over til naboen, når der nu kom til at ligge et hus midt imellem, så var der ikke så god plads til begge naboer. Specielt fordi den ene har fået lov til at bygge helt op til skel. Så for ikke at få vinduer, hvor man kunne kigge direkte fra badeværelse eller køkken til køkken, så synes hun også, at der skulle være, udover at det skulle være H-formet, så skulle der være 3 kanapper udskudt med vinduer i siderne. Ja. Og hun hader, når jeg siger det. Det blev et hus med 24 hjørner. Og Hun skulle heller ikke bygge det jo. Det var dig, der skulle bygge det jo. Præcis. Ja. Og der var jo ingen af os, der vidste, hvor besværligt det er at lave et hus med 24 hjørner. Der er 24 hjørner og 24 åbninger, og når det skal støbes i beton, fordi vi valgte jo at lave det i beton, det der hedder situ-støbt, det vil sige støbt på stedet, så gør man kun det, fordi at man ikke ved, hvad man har kastet sig ud i.